er Julia, og i dag der skal vi lave noget af det i køkkenet, som jeg er allergladest for. Nemlig totalt simpel mad med meget få ingredienser, som er farvet og smager fantastisk. Det vi laver i dag, det er næsten det, som I kan se på bordet. Vi skal bruge noget kål, en dressing, som er meget simpel, og noget, man aldrig plejer at bruge, nemlig skallen fra en hvidløg. Det kommer til at smage så dejligt og bliver en meget simpel, rigtig fin salat. Nu går vi i gang. Det vi gør med hvidløget, det er, at vi faktisk kommer til at bruge meget af skallen. Så i stedet for at smide det ud og kun bruge selve de her fede, så tager vi skallene med. Og det vi gør, det er, at vi starter med at ligesom presse hver fed ned med en kniv, og så stille og roligt, så falder de her fede ud af skallen. Men i stedet for at smide skallen ud, så putter vi det sammen med nogle af de her fede op i en skål, hvor vi blander det sammen med noget olivenolie, lidt salt. Så når vi har den her djævelske hvidløgsblanding klar med jævn olie og salt over det hele, brædder panden med noget bagpapir og sølvpapir og fordeler det her meget fint og jævnt med godt med luft imellem. Ind i ovnen, 200 grader, varm luft, 5-10 minutter. Bare hold øje. Og mens vores hvidløg er i ovnen de der 5-10 minutter, så passer det perfekt med, at vi kan prippe vores kål. Den skal lige have et ordentligt bad først. Når den her dejlige kål er blevet vasket, så skal den stadig lige have en sidste tur. Vi tager nemlig selve bladene, salatbladene af stilkene og smider ned i skålen. Så vi går faktisk lidt græssag på den her kål og sådan nærmest river den fra hinanden, så vi ødelægger fibrene. Så det bliver dejligt blødt, men sprødt samtidig. Der er gået nok 8 minutter. Vi kigger. Og det ser smukt ud. Perfekte chips kan man se, at det her det er blevet til de her små skaller, som man egentlig ville have smidt ud, ikke? Ej, hvor dufter det godt. Det dufter så godt. Så det vi gør nu, det er, at vi faktisk lige venter med at bruge skallerne, men vi tager selve de her hvidløgsfed op i en skål, hvor vi laver den her ret fede lækre dressing, som kommer til at gøre en verden til forskel for noget så simpelt som bare kål. Så vi starter med at tage olivenolie, en god shot af det, en stor omgang citronskal, hvis du spørger mig. Nærmest fra en helt økologisk citron. Og selvfølgelig hele citronen, meget vigtigt. Blødgør den lige som en lille bold. Og bruger vi lige hånden som sådan en sin. En af mine favoritingredienser i køkkenet faktisk. En god omgang salt, peber, hvis man har æbleeddike, en lille smule af det, sennep, til sidst noget sødme, så vi giver den et ordentligt skvæt honning. Så giver vi den bare sådan en ordentlig stir, så hvidløget virkelig så den får lov til at trække ind her. Og altid lige smag til, inden vi putter den der. Lidt mere salt, ned med hele blandingen over kålen. Så vi masserer vores kål og virkelig krammer det her dressing ind i. Til anretningen, der snyder jeg lidt gulerodspuré, som jeg lavede i går. I princippet så kunne det have været butternut squash puré, sød kartoffelpuré, whatever. Men den her orange farve ser bare så fint ud til den her grønkål. Og det er simpelthen bare bagte gulerødder, som har fået sådan en lille brun skal, og så bliver de simpelthen blendet med stavblender. Så har man lidt puré, voilà. Så tager vi den her grønne, smukke salatblanding. Og det vi har ventet på, vores hvidløgschips, den bruger vi ligesom ovenpå til at anrette. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal sige andet end prøv lige at se. Det tog måske 10 minutter. Koster ingenting, og så bruger vi nemlig det her, som vi ikke plejer, altså skal fra hvidløget. Så det fortjener lige en lille smagsprøve. Voilà. Håber I har lyst til at lave det derhjemme. Jeg kan stærkt anbefale det. Hvordan var råd? Nu kan jeg sådan snart ikke nuste gå længere.